Jeg har brug for, at du hjælper mig med at fælde Tom. Det er slut med at handle herude. Det er mit område nu. Jeg vil have, du arbejder dig ind på. Du taler om en mand, hvis sjæl fuldstændig rådden. Jeg skal bruge en vej ind. En svag eller stærk person? En svag. Kriger. Premiere 8. oktober.